Velkommen til Returland. Nu prøver vi at unpack en af vores forsendelser, der er kommet lige nu her for et par timer siden. Vi ved ikke 100% hvad der er der i. Vi ved, at vi har bestilt noget legetøj, vi har bestilt nogle husholdningsartikler og noget blandet, så det bliver rimelig spændende at se. Alt det her, det bliver jo tilbudt til jer, og det bliver til mindst 50%, mindst halvdelen af prisen. Og det kan ikke gøre, det bliver endnu billigere. Så den her palle, vi er rimelig overbevist om, at det er legetøj. Og den er faktisk rimelig spændende. Det er i hvert fald den, jeg personligt har glædet mig mest til. Men det kunne være rigtig fedt at se, hvad der er der i, så lad os åbne den.